For et par år siden efterhånden, der var mig og Line og Nikolaj, han kan ikke se, fordi han går derovre og tonser den. Men vi var ude at finde location til Tinkas juleeventyr. Nu skal vi ud og finde locations til juleeventyr. Ja, enig. Så derfor så er vi taget ned til Nyborg Færgeleje, hvor der er en hel masse scener, der er optaget. Nå. Hvad så? Hvordan går det? Det går for fint. Jeg har ikke set dig i et halvt år eller sådan noget. Jeg tror faktisk, det er mere. I 100 år, mand. 100, yes! Åh, oh, shit. Man kan faktisk stadig se det der hjerte. Den står hernede og øver sig i superkraft, der eller fanden er. Der er der sådan et hjerte i baggrunden. Er du starstruck, Line? Ja. Skal vi tage til færgegrillen? Ja. Hvordan er forholdene her? Pis. Der er godt nok mig, der stikker herude. Ja, simpelthen ikke. Jo. For helvede, mand. Ah! Shit! Jeg har corona. Hvad har du? Det må du stå. Oh my god. Gider du gå væk med det koronia der? Koronia. Værsgo. Hvad havde det rigtig mange af scenerne optaget hernede på Knuds Hoved, det gamle færgeleje i Nyborg, der hvor Storebæltsfærgerne sejlede fra i gamle dage. Vi har links til alle, hvad hedder det, stederne her i beskrivelsen også, så hvis I selv vil ud og se nogle af stederne, så kan I gøre det. Nu prøver vi lige at gå på den anden side af færgelejet, der hvor færgegrinden ligger. Hvad så, Nico? Er det godt at være på location-turet? Ja, igen. Igen. Sku godt tur. Jeg synes ikke, vi laver andet om søndagen end at optage. Nej. Så jeg ser frem til min løntjek til nytår. Ja, også mig. Ja, en. Vi ser frem til vores løntjek. Det er ikke en skid. Det er lige sollyset. Ja, er solen der? Der! Ja, tak. Ja, vi ser frem til vores løntjek til nytår, Alexander Aarborg. Ja, pis. Ja. Der er fucking løn, når jeg ser det til dig. Line, vi skal lige prøve noget hammerskæg, ikke? Du skal bare lige gå, som om du er fuld, ikke? Kan du kravle igennem? Jeg tager den lidt i vej. Det er nøjeren. Hvad har der været der? Et eller andet til færgen, tror jeg. Jeg ved det sgu ikke. Der kan jo være noget dernede. Der er jo, du kan jo se derovre jo. Der er også et eller andet. Der har været sådan en eller anden port. Jeg ved det ikke. Ah. Forstår du nu? Nu forstod den ikke. Vi er lige fuldt svinge med at prøve at lede efter, hvor færgegrillen lå hen. Den, disclaimer, den ligger der ikke i virkeligheden. Hvis man skulle få lyst til at tage ned og kigge. Vel? Jeg tror, vi skal op der, og så skal vi helt hen. Er der noget fedt deroppe, Line? Ja, der er vand. Der er hvad? Der er vand. Ja, jeg vundet. Når vi lige sådan tænker over den havn. Så mangler vi bare ham den lille tyk. Ej, Nico. Line, du går ved siden af færgegrillen. Tada! Den er væk. Skal jeg lige trylle den frem? Ja. Wingardium Leviosa. Så skal du så redigere den ind, ikke? Færgegrillen, den eksisterer ikke i virkeligheden, eller det vil sige, det er en kulisse, der er bygget, som de har sat hernede på havnen. Og kulissen, den er faktisk 2 kilometer den vej. Hvor er vi henne? Færgelejet. Eller... Nej, det er vi ikke. Hallo! Hvad hedder det? Færgegrillen? Det er ikke. Vi er kommet hen til Rådhuspladsen i Nyborg, fordi at det er her, at hvad hedder det, kulissen, færgegrillen, ligger pt. Jeg fik sygt det chavu der. For noget? Det ved jeg ikke. For alle de her sorte, jeg gælder det godt. Den er sådan lidt mindre i virkeligheden, ikke? De har lige lukket. Ej, har de lukket? Hvad er klokken? Nej, de lukker først om 5 minutter. Ej, ikke... Er der det? Har de tegnet det hele ud? Oh my Jesus, lov, vi skulle have været her til at starte med. Ja, det skulle vi. Det var det selvfølgelig også. Ja, skole Ditte, Cecilie, Victoria.
Det er ikke så spændende herinde i virkeligheden. Det er bare en lille kulisse, der hurtigt er banket op, som de kunne gå ind i, og så resten indvendigt, det er lavet i et studie. Formentlig på Sjælland et eller andet sted. Nå, den der baggrund, der skulle nok også været der, som de har filmet udenfor, så det ja, det kunne faktisk egentlig godt være. Men jeg ved ikke, om man nogensinde ser, at de går ind ad døren. Nej, det skulle godt være det. Det kunne faktisk godt være, det har jeg ikke lige tænkt. Nå, men hvad er der på menuen? Der er frankfurter. Står der herovre. Kan man dele sig af det, man? Hvad ønsker du dig allerede? Hvad tænker du, Nico, om det håndværksmæssige? Det er helt sikkert bygget af en københavner, det her. Det skal vi lige klippe ud her. Det er helt sikkert bygget af en meget fin person, som ikke ved så meget om håndværkeri. Ellers er det bare blevet bygget lidt hurtigt. Det var først, man kigger rundt omkring. Det er nok gået lidt stærkt. Jamen, det er egentlig, hvad der er af Færgebrille. Nu skal vi videre til noget, der hedder Slipshavnsskoven, hvor der er optaget en masse scener også. Vi er nu kommet hen til en skov, som hedder Slipshavnsskoven, og det er her, hvor der er nogle scener med ham der engletypen der lander. Jeg har ikke set julekalenderen super meget, så jeg er heller ikke totalt erfaren der. Men der er optaget rigtig meget i den her skov, og jeg er lige løbet. Nu skal vi se, om vi kan finde stedet. Vi har en idé om, at de ikke gad at slæbe udstyr så langt, fordi filmfolk er nogle dårlige typer nogle gange. Altså. De har nok ikke optaget det i december måned, vel, Smarte? Har du overvejet, at de har optaget det i december måned året forinden, Smarte? De har i hvert fald ikke optaget det om sommeren, jo. Det er jo kun idioter, der optager julekalenderen om sommeren. Som uheldig jul, for eksempel. De bare har brugt det her skærtræ, der så var det der var. Sådan. Det er lidt svært i en hel skov at se, om man kan finde et sted, men vi kunne så fingre, der er en gren der. Åh, for helvede, mand. Ej, hvor er jeg uheldig i dag. Altså, det kunne godt være... Nej. Men... Altså, hvis det er de to træer, der vi kan se i billedet, ikke? Så skal det der skørtræ jo være herovre et sted. Det er det ikke. Altså der er også en potentiel chance for, at de er fældet lortet, men altså... Jeg tror, vi skal derovre. I det åbne område. Okay, Line kom lige med en opdatering. Hvad sker der? Hvor længe har vi været i gang? 5 minutter. Kan du ikke fortælle lidt mere, Vild? En halv time, altså! Status er, at vi lige leder efter det område der. Der er ikke super meget at gå efter, hvilket gør det lidt udfordrende. Da vi ude at finde Tinka, der kunne vi ikke engang google os til, hvad skov det var optaget i. Så den var endnu mere svær. Jeg tænker, hvis vi kunne finde Tinka-location, så skal vi nok også... Fucking! Jeg står lige stille. Så skal vi nok også finde det her, men vi holder lige opdateret. Der er et meget åbent område her. Ja. Det kunne for så vidt godt være her omkring, ja. Så er de heller ikke skulle slæbe udskyder så langt fra vejen, jo. Ingen, det var derovre. Det er det der træ, eller hvad? Nej. Hvad fanden? Så det står lige der. Nej, men det var bare sådan lidt... Var det ikke kortere? Eller lavere? Det var mere poppeltræ. Ja. Ja, det er også det. Ah, hvad siger du? Jeg har bare sådan stået NK på træet. NK? Det var dem. Der står der HK. Det er en fagforening. Ja, det er der med. Det skal du altså ikke føle med, Line. Nej, det er jeg ked af, så. Hvor? Der! Faktisk godt være det, ja. Det er det, fordi vi står her. Der er de to træer. Hvad? Der er de to træer. Hey. Det tror jeg sgu da faktisk egentlig, du har ret i. Det er det. Det er også stadig et åbent område, det her jo. De har bare skudt det, men så forstår jeg ikke med solen, men den kan de selvfølgelig have fucket ind i computeren. Ja. Det har faktisk været tidligere på dagen, så er den stået lavere. Ja, det er skridt. Kunne du være der? Den står jo op derovre. Skal vi lige prøve at se billedet, eller hvad? Hop! Hvad var det sværeste? Var det Tinka Locations, eller det her? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke så godt huske Tinka. Jeg kan bare huske, at altså, vi var ude en eller anden aften, mig og dig. Jeg tror, det var Kenneth. Jeg tror, det var os to. Jeg tror, Kenneth var med. Vi var ude en aften. Det var der, hvor jeg tabte mine sko. Jeg kendte mig. Ja, og det var mørkt. Ja. Og det var fucking koldt. Og så tog vi ud med Line dagen efter og fandt det. Ja. Det var fandme også koldt. Det var det. Jeg kan huske, jeg havde hvide sneakers på. Det var det ikke længere. Nå, jamen næste lokation, det er Birkhovedskolen, hvor der også er optaget sindssygt mange scener. Så vi skal over på en legeplads, tror jeg. Så er vi kommet hen til Lines gamle skole. Er det ikke rigtigt, Line? Nej. Der skal du bare sige ja. Okay. Men hvad er det for en skole, vi er ved? Birkhovedskolen.
Og hvorfor er vi her? Fordi at der er også blevet filmet her. Der er optaget rigtig mange scener herinde. Ja. Og Line, hun er lokalkendt, hun er en nyborgenser. Så vi behøver sikkert lede særlig meget. Hun siger, hun kender det hele, så det har jeg stor tiltro til. Ja, vi kommer aldrig ind. Nå, du bare igennem der. Der er sgu da luft derovre. Kunne du måske lige skubbe? Ja, lige to sek. Ja, det er bare... Ja, tak. Jeg ved ikke, hvor det er optaget det med kælderen, men jeg tænker det her. Jeg er ret til, hvor det gyngestede til, og det er så ret til nedstede, så jeg er ret til, hvor det er blevet bygget ud. Det kan faktisk være. Er gyngestede taget ned? Gyngestede? Ja, for det må da næsten have været der. Ja, det tænker jeg. Så gyngestede tid er væk. Du sagde, du kendte alle locations. Du må se et billede af det. Har du taget et billede af det? Ja. Okay, vi har lige prøvet at finde ud af, hvor fanden det er henne, men de har så snydt os. Fordi det er ikke engang skolen, der er i baggrunden. Det er en boligblok. Det er så er det lidt svært. Ja, det tænker jeg, det har. Åh, her. Værsgo. Det er jo her for her. Det var det, jeg sagde. Med den der udtænker. Kan du, Nico, kan du lige stå derovre og se sur ud? Hvordan sur? Du skal bare det omkring, ikke? Du skal bare stå og se lige en, der har været joints hver dag i 50 år. Sådan sikkert, ikke? Ej, det er... Det bliver ikke meget tættere, vil jeg sige. Er det skummelt nok? Ja, det ser rigtig skummelt nok. Det var alle de locations, vi fandt i denne her video. Der er links i beskrivelsen af videoen til steder, hvor der også er adresser, så hvis I selv har lyst til at tage ud og finde de her steder og kigge. Mange af dem, de ligger i Nyborg. Alle dem, vi har været i dag, det er i Nyborg. Så hvis du er fynbo, så er det i hvert fald ganske nemt, og hvis du er fra Køge, Sjælland og så videre, så er det lige over på den rigtige side af broen. Hvis du kunne lide videoen, så smid gerne like, og hvis I gerne vil se mere til, hvad vi går og laver, så abonner på min YouTube-kanal. Lad os sige 1000 likes, og så må det være en part 2 af location-turen, men det skal til at være nu, inden december overstået. Vi ses.